Oh Gott, ich glaube, du kommst, siehst du? Ja, Leo, besser. Das ist ein Klamm, der hat mich umlegen. Das ist ein Klamm. Wie nennt es aber Jammer wie die Nähe? Oh nein, wir haben jetzt fangen zu googeln. Ja, ja, allerbest. Was hat er gemacht? Ah, jetzt gehören wir einen guten Baller vor uns. Oh fuck, ich glaube, das ist gut. Ich muss vor mein Slipstream hin. Ja, man ist... Okay, zack! Oh shit! Wow! Oh, I fuck die! Die fucking Kralle! Oh! Weil das haben wir Endgang! Was ist denn der Wagen? Jesus! Was ist denn der Wagen? Du kannst vor allem mal boosten! Danke, ja, Fehler, Mädel, ja, fang ich aus, Liam! Ja! Du bloody ihn fucking weh! Das wäre nicht okay, oder? Ja, er rackt oben die nur! Oh fucking Eric, bro! War der Clown, Dele! Der war nie Stamms! Können vor allem auch boosten! Das ist ein Game, Bro! Oh, du siehst, ja, spieler Dirty, Mickey! Der war eingang so ein Meaning, ja, ich bin fucking up. Holy kiff, du, my fucker! Oh, Roste! Der Ball, die boost die Luft. Der klemmt die, man kan boost die Luft, der. Ja, den booster også bare i luften til at komme nedad. Jeg prøvede ikke på noget der. Du kan så også fuck det op, fordi hvis du booster for meget nedad, så rammer du ikke ind i platformen. Ja. Det kommer jeg til at gøre på et tidspunkt, det var lidt trist. Oh fuck. Fuck! Åh, oh, oh, sidst mig! Oh my god. Run. Det var bare ikke okay det der. Åh oh, nej, ikke igen! Det der var da sødt. Det der var sødt. Det var lidt min egen skyld. Men det var ikke meningen. Jeg prøvede ikke at fuck det op. Okay. Okay, her udnytter man boosten lidt mere. Okay, du er allerede foran. Okay, jeg har ikke. Fordi du boostede inden hoppet, jeg venter med hoppet til at booste ned. Ja, ja. Det er nok en god idé. Okay, her der. Så skulle man lige passe på med at booste. Man kørte op ad en bakke og skulle dreje. I sengen. Oh fuck. Oh fuck. Oh jeez. Nej, oh shit. Jeg ramte en af dem der. Ikke. Oh fuck. Oh yes. Det var jo ikke kun godt for mig, så kan jeg booster lidt på hovedet her. jeg er lykkelig nu. Hej, Oliver. Hej. Jeg kan ikke rigtig se så meget. Hold kæft, vi bare nækker mig lige nu. Prøv at se nu. Oh, Mace Bank. Holy shit. Holy shit, mand. Slap af. Holy shit. Hvor er der så mig, hva'? Ja, den er fucking højt op, den her. Der er mange boosters. Er du bag mig, Mikkel? Fuck, der er mange faktisk kun i booster. Ja. Let's do this, cops. Holy fucking shit! Go boys! Doxception entered first, holy fuck! Shit, bro. Jeg er third nu, det er ikke så godt. Please, ikke få mig til at lande. Et land, åh, et land dårligt der. Jeg er allerede landet, nej! Fuck, jeg var tæt på at fuck det der op. Utroligt tæt på. Nej! Nej, jeg var så tæt på at slipstream. Ja. Jeg var så tæt på at slipstream første. Ej, jeg fuckede det op til sidst. Jeg kunne have vundet. Vi er sådan noget at spille nogle af dem. Okay, vi gør alle sammen. Vi kører kun på den anden måde. Vi må ikke køre normalt. Nej. Det kan man jo ikke. Man kan ikke køre. I am... Vi kan gøre det omvendte. Men vi kommer og sejle på. Med slipstream. Oh my god, nej, please. Yes. Oh shit, har jeg også det? Oh, oh fuck. Oh shit. What's the fuck, hey? What's the fuck, what's the meaning? Oliver, lad mig lige se, nu er jeg første massen, det går alt sammen værd, det går ikke, og så er det bliver mere bare fucking. Ej, Oliver. Nej, jeg tog den forkert knap! Doug, at least you called it. Nej. Men det er sjovt, det er sjovt, du callede den jo faktisk. Oh shit, ej. Holy fuck, du er altså tæt på det der. God damn it. Det var nederen, det der. Wow! Åh, lige hvad til det, vi her, fuck it. Den er meget sjov end de andre, hvor jeg synes, den bruger det rigtigt. Sådan, den bruger det meget det der. Ja, men man skal spise det og time det ordentligt. Ja. Ja, det er den bedste af dem, synes jeg. Ja, helt klart. Det er da meget sjovt. Jeg kan godt lide, at du ikke slipper streamer, men... Og så den... Kan man slipper streamer? Det gør du, Oliver. Ja.
Man kan sagtens slipstream. Ja, ja, jeg var taget på overhælder før. Hvor er slipstream? Hvor fuck sagde jeg godt lige mig? Hvad? Jeg kan ikke have det, man. Du kan også høre, når der kommer en pivelyd, så slipstreamer man. Oh shit, bro. Oh fuck, hej. Oh fuck. Hej. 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 Woo! Alva. Perception into first. Stop. Nej, Osten til Ivan slip. Lad os nu bare køre clean, Osten. Vi slip til mig. Jeg vil lige bare lave op, fordi jeg tænkte det var bus. Woo! Underwater. Hvad? Det var ikke meningen, det der. Holy shit, man. Hvad? Det var ikke mig. Hej, du er så langt bagud. Det er faktisk cool. Det kan jeg sige dig. Ja, det kan. Holy shit. Så der er ikke særlig langt bagud. Oh my fucking god. Jeg troede, jeg ville lande på dig der. Det er ikke særlig langt bagud. Nej, jeg har lige været der, får man så meget fart på. Åh, jeg vil alligevel lave om der. Det var jeg også. Det er fucking sjovt, det her. Vi er vant til de der hop der, der skal man lave om. Ja. Det er bare lige bare 200%. Det streg du det der, jo. Holy shit! Slipstream, baby! Slipstream, baby! Slipstream! Holy fuck, jeg fik meget fart af det, slipstream. Jesus! Så meget længere foran mig nu! Holy shit! Jeg var lige bag dig. What the fuck? Slipstream OP. Jeg vil gerne lige sige slipstream. Hvor mange runder er der? To. To. Så I kan desværre stadig ikke nå øjenhælder. Øjenhælder? Ej, det kan du nok godt stadig. Fordi... Ah, okay, målet er lige derovre. Er det? Ja, det er lige derovre. Men der er to laps. Ja, der er to laps. Også, du må helst ikke se streamer. Hvorfor virker ketchup, ikke? Altså, ketchup. Ketchupen. Clean lap. Ketchupen. New personal best, eh? Så, Buster! Nej! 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 Come on! Kom igen! Fucking guys! Åh, river, river. Ah, hvor er det dejligt, at jeg ikke ligger på sidste plads mere. Åh, jeg måtte nu der. Der kan man tage en lægge. Nej, jeg måtte ikke lægge sidste plads den bedste gang. Hey, Doc, du må lære det, Doc. There will be taking good care of your plads. Hey, Doc, du skal vi slipstream hinanden? Ja. Ja, det synes jeg. Så laver vi lige slingshot, og vi hele vejen. Åh, det er faktisk meget cool. Slipstream, holy fuck. Slipstream i luft. Ej, jeg tror faktisk ikke... Nej, jeg fucking trykker shift igen. Shift, what? Ja, den er ændret af controlsene. Hva? Du har ændret den, har du ikke? Nej, det er en. Men jeg kom bare til at trykke på den. Okay, okay, men det er langt væk, måske. Men... Oh fuck, jeg kom til at aktivere den. Ja, jeg tænker lidt, shift og E ligger ikke rigtig ved siden af hinanden. Hvordan kommer du til at trykke på den? Nej, jeg ved det ikke. Jeg tror, det var grund af, at jeg gjorde det andet på shift på et tidspunkt eller andet spørgsmål. Jamen, det gør da ikke noget, når du trykker på shift. Hvad gør shift? Du ligger nej, mit andet spil. Han rejser sig op, når man trykker shift. Ja. Yeah. Mikael, kig hvad er der? Jeg kommer efter dig! Vent, hvad? Ups, jeg kom til at trykke E. Ej, det er nederne, når man går i vandet, fordi det bare er alt farten. Ja. Ej, shit, jeg skal ikke om her. Det var alt mit far. Hvad er jeg? Oh my fucking god, bro. Det skal vi ikke gøre. Hvad er det bare? Broski. Kan vi ikke godt spille slasher? Slasher? Hvad er slasher? Fucking grineren. Sådan det er murderer, nærmest. Bare uden, eller med, man ved. Sådan samme flash, altså det var sjovt. Det kan vi godt prøve bagefter. Så ja, man skal sådan der er en, som der er The Murderer. Åh, oh, nej. Og så andre survivors skal så overleve i en stemt periode tid. Periode tid? Og så får de en chok. Skal de skyde. Det er jo ikke nok efter de her race. Ja. Men hva? Jeg kommer også til at trykke en shift der, Oliver. Du har ødelagt mig. Ja. Jeg er bare et eller andet med shift. Hvorfor overhælder jeg bare sådan hånd lige nu? Hvad der foregår? Slipstream, du ved. Jeg falder bare længere længere bagud. Jeg har ikke slipstreamet. Jeg var sgu meget længere bagud.
Fuck, jeg var tæt på at skifte den. Ja. Det var sådan. Jeg kan bare skifte tilbage, den skifter ret hurtigt. Jamen, jeg skifter den tilbage. Det er sådan, jeg skifter, og så skifter jeg tilbage igen, når det er det der hop der, hvor man ikke skal skifte. Mm. Det gør jeg hver gang, selvom jeg godt ved, man ikke skal. Nej, du må ikke slipstreamer. Smut med din slipstream. Smut væk med din slipstream. Smut væk. Der er dit fucking... Du ødelægger det for væk, tykker. Jeg er lige glad. Det er godt for mig. Hva? Hvor skal vi nå mig? Hvor vi har fucking førsteplads i første gang, hold kæft. Der er et race, hvor jeg ikke kommer på sidste pladsen. Hvor skal du ødelægge det her for mig? Fuck dig, bro. Ej, du er også kommet på tredje, jeg kan lige sige. Ja. Virkelig mængde. Det er dig, der zigzagger foran mig, din nød. Jeg får du ikke kan slipstream mig. Ja. En race, hvor jeg ikke taber! First place. Det var fandme et risk. Bumblebee det her, tror jeg. Ja, det er det. Det stod der lige først. Er det det? Ja. Åh nej, jeg er bag to gule biler. Det er jo også. Nej, de lille af. Wow! Stop. Åh, prøv at se, vi matcher. Nej. Yeah, boy! Oh, what the fuck? No, come on! Oh, yeah, boy. Det var slet ikke. Hvem er det, jeg landte på der? Det var ikke mig. Jeg landte på en gule bil. Jeg tror, det var mig. Det er nok mig. Altså, det var nok Oste, men jeg kørte ind i dig bagefter. Så det landte foran mig. Haha! Nej! Oh shit! Basil! Fuck! Det der var bare slet ikke okay. Hvad sker der? Du bare til siden lige pludselig, fuck! Ja, nu gør jeg så booster mig bare ud over det hele. Nej, det var ikke mig, det var, jeg kørte bag en eller anden, og så var det bare spurgte personen du. Nå, så blev det spildt. Ja, du skal passe på med at køre så langt op i mig. Det er anden gang eller sådan noget. Du gjorde det på mig fire gange. Det er aldrig sket mig, hvor jeg er blevet fucket op. Ja, det var mig, der var sket. Jeg er blevet fucket op af nogle gange, hvor jeg har boostet op i en, og så har jeg mistet alt min fart. Det skete. Holy shit. Husk mig, det her er et wall ride. Oh shit. Nej, jeg mistede min bil. Fuck dig. Holy shit. Åh, tykker. Hvorfor er det så meget efter mig, Dick? Hvorfor kan ikke... Ej, will we catch up? Det er guys, hello. Ikke lige fuck hinanden om. Jeg tænker faktisk ikke engang på... fuck dig op. Jeg tænker mest på sådan overhælder. Men så fucker jeg det op i processen, så det er sådan win-win, ikke? Så er det win-win. Det er altid win-win, når man kan på mig. Oh fuck, den her rammer jeg måske ikke. Oh shit, den er vild, den er bag. Den er fucking tight. Den er faktisk pæn crazy. Nej, jeg fucker lige op igen. Jeg fucking... Det der wall ride der, ikke? Nej, Oliver. Jeg kan godt lide tanken af, at I to ligger og fighter. Jeg fucker lige op. Ja, det var den tanke, jeg godt kunne lide. Åh, det er ikke okay. Jo, det var ikke mig. Det var ikke min skyld i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvor er jeg? Holy shit! Hvor er mine forældre? Jeg vil hjem. Hvor er forældre rejst? Og fucking gæ... Undskyld. Jeg elsker det her, mand. Det er bare ulækkert. Wow! Jeg hader det her. Det går nok. Ja, det kommer fucking godt. Hvad? Holy fuck. Var det fuck, hvor det coverede du det der? Nej, jeg synes lige, at det er fucking nok. Jeg kan ikke lige fucking nok. Åh, kom ikke! Fuck lige hænden op, guys. Ej, jeg er helt ligeglad. Det har vi lige gjort. Hvad var det? Fuck, jeg er lige syg meget der. Åh, fuck. Det kommer alt for tæt på mig der. Det er fordi, jeg også boostede i luften. Oh my fucking god. Det der så sindssygt ud. Fuck. Sindssygt. Problemet var, at jeg boostede samtidig med, at jeg drejede rundt. Så det var sådan... Ja, det er ikke så klogt. Nej. Nå, kan du ikke lige shadowplay det? Jo. Mig? Okay, fuck, jeg kørte ud over nu. Jeg kan okay, lige så godt. Og nu er det tredje plads. Det er altså noget. Jeg kommer lige til at booste ud over. Men det går nok. Guys. Det er det meget fedt. Ja, jeg kører forbi loopet nu.
Luve? Nå. No. Ja. Luve. Ja, men det er Luve. Luvede vi. Det lavede jeg ikke. Nu kører jeg. Åh, modstræk. Der var et Luve inde i en tunnel. Det kan du lade mærke til det. Fuck. Ej, fuck, Bumblebee er et fedt map. Skal vi ikke spille det igen? Vi skal spille Slash, og så skal vi også lige spille de andre først. Vi skal spille Bumblebee. Kun Bumblebee. Kun Bumblebee. 24 hour stream on Bumblebee. Rock and roll. Det er fucking Bumblebee. Fantastisk map. Ret fedt, hva'? Det er det. Hvor har du prøvet? De fucking svin. Hvad? Hvad? Det lignede vi. Undskyld, ja, det er bare, det ligner meget, du prøvede at køre foran mig og boost. Tak, hvis man må køre ind i mange. Stop! Jeg gør det ikke, jeg gør det. Det der var sygt meget, fuck. Det der var så karma. Jamen, det gør ondt. Karma for hvad? Jeg prøver engang at fucked up. Du prøvede at fucking køre ind foran mig. Nej, jeg gjorde jeg. Det var fucking gjort, bro. Nej, jeg gjorde jeg. Det gjorde jeg, bro. Nej, jeg gjorde jeg. Du må ikke sige sådan noget. Dogfixing. Lige præcis. Jeg bliver ked af det. Nej, for mig gør jeg, bro. Det er jeg ikke lyst til at fuck hinanden op rigtig meget, sådan set. Jeg er i gang med fuck dig. Det tænker jeg også. Jeg synes også, at jeg skal fuck hinanden om. Jeg er utrolig meget. Jeg er ikke lyst til at fuck dig op. I mindste fuckede jeg ikke wallridesen op den her gang. Sidste gang, der fuckede jeg wallridesen super meget op. Borgerlig. Guys, jeg er inde i tunnelen nu. Der er ret mange tunneler, Mika, så jeg håber, det er... Åh, shit! Hvor er det her loop? Jeg er inde i de der to tunneler, som der bliver connectet af et lille wallride, og ja, det fuckede jeg rigtig meget op. Ja, ja, jeg var ja, det fuckede jeg op sidste gang. Ja, jeg kom til... Jeg glemte, at der var sådan... Jeg har lige ting. Kommet igennem... Og så blev nødt til... Blev nødt til sådan at køre rigtig meget... skarpt til højre. Og så kørte jeg op i en ting, og så blev jeg sådan liggende, og så var død indeni. Så er der lige spiralen done der. Nå, den er jeg snart, det er bare rolig. Spiralen? Guys, jeg er i loopet nu. Den efter loopet. Hold da kæft, Mika stod langt bagud. Ja, det er jeg. Fuckede op to gange efter. Åh, det minder mig med et tidspunkt, hvor... Nej, jeg efter har også ikke fucket op, fuckede jeg to gange op. Åh, Doc, jeg kom til at booste. Shit, så jeg kiggede... Jeg recover! Jeg kiggede tilbage for at kigge, hvor der var, og så var der bare totalt. Of course. Tredje plads, jeg bag... Øste nu. Nå, nice, nice. Og jeg har da også lige fucket op. Yes, jeg vinder et race. Åh, tak til dig. Jeg er glad, så længe jeg kommer over goats, hvis jeg gør det. Altså vinder over goats. Jeg bare kommer bare over goats. Hvis jeg når at komme i mål, så bliver jeg glad. Hvorfor gælder det om at vinde over mig? Fordi det er dig, der er fucking første plads. Så er first place i playlisten. Oh, jeg kigger på dig lige. Nu ligger vi lige. Har du gør, du må ikke kigge på mig. Jeg kigger på dig. Hvorfor bliver du? Hvorfor tror du? Se, Oliver, her der faldt jeg også ud. Ja. Er I klar, guys? Det her det kommer til at blive et vildt stunt. Nej, jeg er klar. Nej, fuck, jeg er fucking... Jeg tror, det er et vildt stunt, bro. Det er et vildt stunt. Du tror, du er fucking... Det er derfor, bro! Åh, det er så godt! Det er det, der skete for mig i går, også, skal jeg huske det. Man prøver at være sej med at lave drift ind i finish line, og så booster man. Nå, nej, dumme vilje.